Hej alle sammen, og velkommen til. I dag så sidder vi og spiller Fortnite Duos Battle Royale med min lillebror. Han er, som altid. Sidste episode, der kom vi til at sige forkert, men han er 7 år. Og vi kommer også til at skrive forkert, det er bare, han er lige blevet det. Så, og godt nytår, når vi når dertil. Ja, det er i morgen. Altså, skriv lige, om I glæder jer til det. Men det tror jeg ikke, vi kan nå. Nå ja, I kan vel nok ikke nå det, fordi den her video kommer jo ud nytårs. Den kommer nok ud nytårsmorgen. Den kommer nok ud cirka klokken 10 om morgenen i morgen. 11, 10, 9. Halv 10-agtig om morgenen-agtig. Så kommer den ud. Men glæder jer. Hvorfor skal vi dø? Sidste gang der døde du hurtigt i det der tårn. Ja, altså prøv lige at se min første video. Og husk at abonnere, like og subscribe. Fordi altså I skulle se hvor hurtigt jeg døde her. Det er helt sindssygt. Der er mange mennesker. Nej, okay. Der var ikke så mange, som jeg troede. Men skriv lige i kommentarerne, hvad vi skal spille næste gang. Jeg holder altså øje med det. Siger det bare. Det var du døende? Nej. Eller hvad sker der? Men jeg har fået katana. Nice. Hvorfor får du så godt loot? Jeg har... Og en lille SMG. Jeg har virkelig dårligt loot. Stop. Okay, det var en noob. Du dør ikke, vel? Der er selvfølgelig en noob her. Hvordan var du ved at dø til en noob? Det var fordi jeg ville sætte på med min katana. Hunting rifle? Den vidste jeg ikke. Hvor fandt det? Hvad er der sket i det der spil? Det må jeg også gøre. Jeg står i sammen. Jeg fandt en til. Hvad? Jeg skal bare have det. Kan man se, hvad fanden en SMG er det? Det er den. Det er den der. Nå, okay, det er en pistol. Men hvis I ser den her video lige nu, så skal I lige vide, Theo han kommer ikke op, ligesom i sidste video. I sidste video, der kom hans kills op. Men den her, der kommer ikke rigtig noget med ham op, fordi... Lille shotgun. Ja, jeg og det ved. var den, og det var den gode. Jeg er lille hunting Prøv at se, hvad jeg har fået. Prøv at se, hvad jeg fik også. Jeg er lille hunting Og så har jeg også en blå ære. Altså skriv lige, hvis I synes, det er unfair til, at han får så godt loot. Altså, jeg har jo vitterligt intet loot. Det er jo godt. Nå, men stjerne, den er zoomet helt ude. Kender du noget til det? Ikke mere. Nej, det gør jeg ikke. Men skriv lige, hvis I kender noget til det. Nu er den zoomet helt ud igen. Mærkeligt. Til skærmen, den går grækkerne mole lige nu. Jeg har en bedre. Ja, jeg prøvede også lidt bare at få dig til at give mig den. Men husk at skrive, hvad vi skal spille næste gang. Altså, hvis vi bliver ved at spille Battle Royale, indtil der er nogen, der skriver noget. At vi skal, når vi har jo spillet rank til vores anden video. Nej, det var ikke rank. Det var ikke rank. Det tror jeg ikke. Det var der, hvor vi snakkede som babyer. Nej, Er det ikke en video? Vi snakkede som babyer. Det gjorde vi da. Ja, det gjorde vi. Det var rigtig, rigtig ærgerligt.
Men i hvert fald skriv lige, om I er lige så gode som os. Og I må gerne adde os, fordi vi er altid klar. I skal bare helst skrive i chatten, eller i kommentarfeltet, om I har addet os, fordi det er kun det, ja, om I dansker, og skriv jeres navn inden det. Fordi ellers er der ikke så stor chance for, at vi siger ja. Men mindre du selvfølgelig hedder noget med .dk. Hallo, du er ikke så fede skader af os. Ikke snakke om andre YouTubers, der er så dårlige. Altså, men hvad var det, vi nåede til? Okay, hvis jeg bare vil noget til, bare skriv, om I er bedre end os i kommentarfeltet. Ja, de eneste kills, jeg har fået, ikke noget. Det var noobs. Same. Du har ikke fået 2 kills. Nej. Men 1 kill. Ja, mit ene kill. Hvad sker der med headset? De siger bibeli bip. Bip. Jeg er god til at fiske. Hvad? Jeg er god til at fiske. Jeg tror også, jeg skal have noget fisk. Tingeling på mig. Hvor fandt du fisken? Der er en fiskestang, hvor det er mini. Jeg skal lige fiske. Så skal jeg også. Ej. Men Jeg se, mig, mens jeg fisker. men seriøst. Hvor lå der en fiskestang? Jeg fik en. Jeg har taget en fiskestang, vil du have det? Ja, meget gerne. Fiske. Ved du, om der er flere fiskestænger? Det er der ikke. Jo. Jo, jeg ser nogen derovre. Kommer nogen. Kommer der mennesker? Jeg hører lige en bil. Jeg kan godt høre det. Bare bliv i vandet. Jeg har været retter. Jeg fik en chillfish. Det bliver min. Men nu kan vi godt svømme rundt. De er her ikke mere. Jo, jeg tror... En chillfish. Okay, jeg går efter floppers. Men også shellfish, selvfølgelig. Altså, hvis jeg ikke vidste, så er fisk faktisk noget af det bedste healing, der findes. Men Vil jeg i hvert fald sige. Det findes, det er svøbbeis. Ja, det er de der Svøbbeis. Little Whip Ice Jeg Creams. fik lige en chillfish. Har du 3? Ja. Og en til. Okay, skriv lige, hvis I synes. Se, han er heldig. Jeg står lige og fisker. Jeg vil hellere have floppers nu. Kom så. En til shellfish. Hold da op. Kan man ikke stack dem med 4, ellers er det 3? Nej, det er 3. Ja, så er shit. Jeg er 3. Jeg så det godt. Allerede. Jeg fik, prøv at se, det er min flopper, det her. Det er min. Den så helt mærkelig ud på min skærm. Det gør den også på min. En til flopper. En til flopper. Jeg har kun fået 2 floppers. Det er jeg også. Og 3 og 6 shellfish. Jeg har kun fået 3. Jeg føler hele tiden fisk. Nå, jeg får kun shellfish. En til. Jeg fik en blå ære. Nå, du har taget mine 2 floppers. Var det dine? Jeg har 2. Jeg fik en blå ære.
Det er ikke meningen, man skal få en ære. Det er meningen, man skal få fisk. En tilskilfisk. Nu har jeg fanget 11. En guldflopper. En røden flopper. Nu ved du hvad gold floppers, ikke? Hvis de var rigtige, ikke? Så vil man få en legendary scar, hvis man popper dem. Ja. En til! Jeg har fået 3 tilfisk. Hvad skal jeg bruge dem til? Jeg har kun fået 3. Eller, nej, 4. Nå. Jeg har fået 12. En til! Yeah, flopper. Nå, jeg får aldrig floppers. Jeg får kun shieldfish. Jeg har fået 13. Er der flere fiskehuller? Ej! Hold da op, der er mange shieldfiskes her. Det er mig, der har 1, fanget 2, 3, 4, 5, 6, 7. Det er mig, der har fanget alle de her 5. En Hold da. til. Hvorfor får jeg så mange? Stop. Du må godt tage lidt. Nej, jeg har ikke brug for det. En til. Bag os, bag os, bag os. Det var bare en fisk. Nej. Jeg troede, det var en fisk. Det ligner det. Og hvor mange shieldfish, der ligger her. Nå, prøv lige at se, hvor mange What? shieldfish, der var. Lyder. Prøv at se det. Der er sygt mange. Se det. Der er bare... Theo, tag nogle af dine shieldfish. Nej. Jeg vil Jo. hellere have floppers. Men Theo, der ligger jo 12 milliarder shieldfish, hvis du bare kan tage. Ja, men jeg har... ja, jeg har faktisk mistet det okay. Op. Nå, det her det er gratis. Shieldfish. Nu er jeg kun fiskehealing. 4 flopper. Der er jeg også. Ja, 4 flopper og 3 shieldfish. Det er i lige måde. Lige måde. Jeg har også 3 shieldfish og 4 floppers. Så prøv at se, hvor kortet ser. Ligner bare, at vi kysser. Men nu, hvorfor skulle jeg få så mange shieldfish? Det var meningen, at jeg skulle have floppers, jo. Hvad går du i? Han leger en PC. Jeg prøver at få alle til at... Det var et dårligt tidspunkt at lege en PC på. Ja, for han var solo. Og mega dårligt. Ja. Så han var lidt dum. Skriv lige i kommentarerne, om I tror, vi kan få et win. Det tror jeg godt. Men kun det her healing. Skal jeg lige fange lidt flere fisk nu? Jeg skal ikke have nogen fisk. Det skal jeg heller ikke. I hvert fald, vi ved godt, hvor der ligger shieldfisk. Det er der. Ja. Jeg får ikke brug for shield mere i dag. Heller ikke mig. Der ligger 1000 shieldfisk. Bare det kunne være resten af dagen, altså. Ja. Sådan det bare kunne ligge i vores games. Ja, det ville være dejligt. Så vil jeg lande her 12 gange om året. Så skal vi lande der næste game. Bare for at få shield. Så kan vi også fiske nogle af os op. Langt. Hvor langt det ikke? 12 meter. Cirka. Jeg gætter bare. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Vi skal bare pushe nogle spillere. Jeg hører nogen. Den her vej. Nej, se jo fast lige den her vej. Fordi... Nu er jeg tør den her, så jeg kan få fuld shotgun. Sygt. Tak. Prøv at se. Nu får jeg en guld shotgun ud af den. Hvad er det? Det er en trold. Og den kan kun bruges én gang. Ej, det blev først lavet om til den der shotgun. Det var ærgerligt. Sidste gang jeg brugte den, ikke, så fik jeg den samme gun i Legendary. Altså, det var når jeg spillede solo. Jeg vidste ikke engang, den der trold fandtes. Vidste du ikke? Den ligger oppe i højre hjørne. Eller venstre hjørne.
Det var bare dig. Jeg hopper herned. Okay, det her det er ikke dårlige. Det her de er ikke dårlige. Ah, okay. Glem lige hvad jeg sagde. Okay, Theo? Jeg mener det. Jeg kom nu bare lige glemt det. 2 sekunder. De kan jo ikke se mig, så mærkeligt det er. Hold da op, jeg er langt væk. Og jeg hører nogen den der vej. Ah, det var en NPC. Der var en player, der døde af en... NPC? Ja, det tror jeg. Til. Ja, en noob. Åh nej, jeg er zoomen. Oh no, not good. Men nu er næste game, ikke? Hvad? Ja. Næste game, ikke? Hvad er det? Skal jeg så lande der ved fiskestedet, så vi bare lige kan få muligt til? Så gemmer jeg lokationen. Fuck! Jeg skal væk. Ja, jeg tager den her. Så er et overbevist. Der er alle fiskene. Der har været. Nej, det er mig. Nå. Jeg skal lige også se om fiskene stadig æder. Men der er jo en medaljon, der er ved at pushe det. Man ser jo det smæffing af SMG'en, hvis det er den. De er dernede ved vores fisk. Men der er også nogen, der skyder på mig. Hjælp mig. Så kan du bare lige hjælpe mig i 15 sekunder. 15 sekunder. Så jeg healer dig igen nu. Prøv at se, hvor OP det er at have fisk. Ja, men det healer mega meget hurtigt. For der er en. Der er en med overpower. Han er død. Ja. Så jeg har guld af min yndlings SMG. Og shotgun. Ja. Ja, og så har jeg lille hunting rifle. Når jeg har lige været død. Det er godt nok også. Jeg er død. Jeg er død. Den lort, det betyder jo, at jeg skal gå i det iskolde vand. Eller vi er ikke engang på 5 endnu. Nej, nå hjælp mig, jeg bliver ud. Ja, de er spammet. Nå, return to lobby. Og så stopper vi. Skal vi så stoppe? Nej, vi stopper ikke, vi bliver ved. Ready up. Jeg sidder lige nu med kameraet. Og hej, velkommen til i dag, så skal vi gå efter en win. Bombelbag og noget der. Nå, jeg ved ikke, hvordan. Nå, det var altså bare lige derovre i fisket. Jeg ved det. Så jeg render over igen og får lidt healing. Nej. Hvad for en boss synes du egentlig er den stærkeste? Jeg synes, SMG-bossen. Same. Altså den derovre ved Demon Dojo. Ja, hvor der er den der. Derovre. Smæffegærer. Nej, vi tager ikke toget. Vi tager ikke toget. Det gør de gode.
Yes. Og nu har jeg dæftet med begæren. Okay. Prøv at se, hvad jeg har fået. Ui. Prøv at se, nu er der regner med is. Ned. Nej. Gå væk. Jeg har 37 liv. Ui. Nå, så se, at det regner. Prøv at kigge heroppe, hvor jeg står. Nå ja, det regner. Det der, det var lige lovligt tæt på. Wow. Nej! Her, hvad begærer? Giv mig noget loot. Så du tænker ikke på nogen? Ja. Så pas på, jeg ved du dør nu. Pas på baderen da. Så jeg ved du dør. Hvorfor gav du mig ikke også bare nogle minis? Jeg prøvede jo lige så meget, at jeg skulle lige have proppet en. Men du kan droppe dem samtidig jo. Men jeg var jo ikke klar over, der kom nogen. Nej, men stadig, jeg var 34 liv. Men nu får du healet igen. Og du kan få fuld shield, eller i hvert fald 50. Eller lige meget, så tror jeg lidt, du får 60. Hvordan mener du? Altså 60 shield. Jamen, hvordan kan jeg det? Med mine 2 minis og en... Åh nej, der kom den. Åh, lille ære. Luksus. Jeg har en... Luksus. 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 Jeg har også lille shotgun. Okay, bedre end mig. Jeg var 5 liv. Nå, kom lige. Vil du have noget shield? Meget gerne. Bare lige først giv mig. Jeg har ikke nogen blik. Der kommer ind. Så dræb ham. Ja, det gør jeg. Jeg blev lov. Det er mit blik. Jeg blev mega lov. Det er mega kaos, når der er mega mange. Jeg føler, at alle NPC'er, de TP'er rundt på mappet. Ja. Spiller 300 guld, jeg ikke bruge til noget. Det er mit bæk. Mit bæk, eller det ikke. Big eller ikke. Okay, køb en rip. Jeg har lige købt en. Jeg vidste ikke, at der er sådan lidt bananer over. Vidste du ikke? Det har der gjort siden. Sæson 3. Så chapter 4, sæson 3. Hold da op. Tror jeg i hvert fald. Ja, de har været her sygt længe. Og I må også godt lige skrive, hvad sæson I startede i. Jeg startede i chapter 3, sæson 4. Nej, det passer ikke til. Jo. Der er nogen. Hvorfor kan du høre dem? Jeg kunne høre nogen.
har kommet og skal... Vi kan bare køre op. Nej, jeg vil fight. Jeg tror, jeg hørte forkert. Nå, det er lige meget. Jeg bliver her. Jeg ved ikke. Jeg kører igennem. Jeg kan godt høre det, Theo. Kan du godt høre, hvad jeg laver? Og her, hvis du vil. Ja, den anden er jeg. Den har jeg en neffe. Jeg havde den lille. Bare kør på den. Så tager jeg den her. Nå, skal vi ikke den her vej? Jeg hører nogen, der rebooter. Så kan jeg sige det, fordi jeg har nemlig ikke det. Der var toget igen. Er du sindssygt chok, jeg fik? Han er død. Theo, du stjal min kill. Det var lige lovligt tæt på det der. Ja, når jeg næsten ingen af jer. Hvor er han? Nå, de sidder dernede i busken. Er det godt, ikke? Hvor filen sidder deroppe. Ja, jeg ser ham. Jeg ser ham. Jeg er blevet snipet. Det var ærgerligt. Hvad skal jeg tage mig af dem? Det er sådan en OG-player. Et liv. Nej, så pumper han mig i hovedet. Så tæt på. Jeg døde. Det var ellers tæt på, i forhold til at det var rank. Ja, jeg kommer i rank op. Nej, vi skal lige tage et til game. Så derfor lander vi i Seaport City. Det hedder der Seaport City. Det hedder der Seaport City. Det tror jeg da. Seaport City. Ja, det var bedre. Du er mega høj. Nå. Hvad? Der er det ikke et Seaport City. Seaport City. Det hedder Seaport. Chili-rup i HP. Jeg gemmer mig. Men det gider jeg ikke mere. Jeg hoppede igennem et vindue. Hvordan? Hacker du? Nej. Jeg er lille ære. Og teleporter. Var det dig, der kastede de der? Ja. Ding, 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 ding. Mit toilet. Der sidder en hernede. Og han er ikke dårlig. Komplet det modsatte faktisk. Nej, så hæng med. Ja, det bliver det sidste game. Ja, vi klipper lige. Se hvordan jeg springer ud.
Nej. Ja. Nej. Ja. Farvel, det bliver alt for den her video. Jeg håber, I har nydt den, og rigtig godt nytår. Ja. Bye bye. Husk at like og subscribe. Vi ses.